Paul Stanley her. Hvad tager det? Oh,
Okay. Spiller nummer, der hedder Kick Ass Rock and Roll. Part 2. Det var den sidste. Thank you.
De tykke piger siger President Fetch. Alle de tynde drenge siger President Fetch. Alle de tykke mennesker siger President Fetch. Kom tilbage og spil for os. Hoss. Hoss. Hey Claus. Gud har lige ringet, og han vil godt have sit meget lille cup ring til. Kan vi få noget lidt mere President Fetch? President Fetch i vores house. Hey Bibi, kan vi få den her President Fetch nummer? Hvor de spiller et stykke med. Dejlig pamper. Det kunne for eksempel være This is Rock and Roll. Part 3. Nu går ham den sexede, den flotte, den frække. Jeg synger en bluegrass-sang for jer. Er der nogen, der tæller for? Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Wait, please go away. Leave me alone. Come another day. My love is gone. I'm here to stay. Wait, please go away. Men tak for i aften, søde, dejlige, rare mennesker. Super fedt, tak. Og vi hader dig. Vi ses. Næste bid. Det er simpelthen for tidligere. Tusind tak for i aften, barnet lukket. I kan få jeres familie, hvor I får den skrid. Det er så godt. Barn er faktisk lukket, og det er rigtig nederne. Alkoholikerne i blandt os. Dårlig timing. Rigtig dårlig timing. Jeg har en lille smule MDMA på pæken, man kan slutte af, hvis man har det. Skrid med DMBA. Kom godt hjem. Tak til TV Marineret, tak til Heat Farm, tak til Tømmerklejers Marianne, og tak til President Fitch. Det var for mig. Tusind tak. Sim. Tak til alle jeres mor. Tak til mor.
Thank you.